Du har den der abe der. Nej. Hvem er den lækre Jan? Nej. Ej, nej. Det er Jonas. Hvem er Jonas? Er min storebror. Hvad hedder han til efternavn? Birso. Hvem mere? Renvald. Eller sådan noget. Og Nielsen. Hvem er den grimmeste i verden? Jonas, Hvem er den grimmeste? mig. Jonas, lad nu være. Hvem er den grimmeste i verden? Det der jøj. Nej, jeg kan ikke lide hop. Nej. Min ben, lad nu være. Og så kan jeg bare Nu går jeg ud og får noget pat. Nej.